Tingbækgaard, vi vinder 4-0 hjemme i sidste weekend over Hillerød. Nu skal vi altså sikre os den her førsteplads i nedrykningsspillet. Vi møder Nykøbing, der allerede er rykket ned. Hvad forventer du af den kamp? Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad jeg skal forvente. Som du siger, så er de rykket ned, så de kan måske endda bare spille frit. Og jeg synes, de har mange gode boldspillere, så det kan godt være et farligt hold at møde, når de netop kan få lov at spille frit. Sidste weekend bliver du også fuldt fortjent kåret til årets spiller i FC Fredericia. Hvad betyder det for dig personligt? Jamen, det er et skulderklap, så det er jeg selvfølgelig meget glad for. Så det håber jeg, at det er noget, jeg kan bringe med ind i den nye sæson og vise, at jeg også at det bliver rettet. I en sæson, hvor det måske ikke lige altid har lykkes for holdet, hvad er det, der har lykkes for dig sådan på det personlige plan? Jamen jeg synes, jeg har prøvet at holde et højt bundniveau og sørge for, at vi ikke er faldet helt igennem, selv i de dårlige kampe. Og det er jo også lidt mit job inde på den centrale del af midtbanen at sørge for, at dem omkring mig er gode. Så det er jeg ved at fortsætte med at gøre. Okay, tak for det. Sådan, tak.